Nu. Nå, godt nok. Ja, vi vil lave kemisk eksperiment. James har spist en hel masse nægerboller, og så har vi taget 2 sodavand, en greb fra Vicky og en lime fra Aldi, og så har vi hældt ren citronsaft, sådan en helt ren citronsaft op i de 2. James han vil nu drikke den, og det skulle gerne give effekten af en elevatormave, sådan at alt indholdet af James' mave simpelthen bare kunne flyve ud af munden. Ja, der skal gå i gang, James. Du kan James, nej, hurtigt. Nej, indvendigt, det er godt. Det skal lige sige, det er anden gang, han gør det her. Ja, han er professionel efterhånden. Det er ikke forstået, de kalder ham elevatoren. Nej, det er ikke noget. Herovre, James. Vi skal kunne se det her. Og vi skal til at putte alle 3 titusfrugter. Husk, du skal kaste op derovre mod. Det er ikke ned med det. Hæld det ned. Du kan godt kaste det op. Og så kaste det, så tag lime. Aldrig vente væk med kameraet, det er Det med at holde afstand her. Der kommer ikke en nærbold nu. Tredje gang, lykkens gang. Ikke for James. Nej, ikke for. Ikke mere for, når det er på staten. Er du sikker? Så tør jeg godt gå forbi. Jeg skal lige lidt hernede på.